Socialismen. Den nuværende regering, Socialdemokratiet med Helle Thorning-Schmidt i spidsen, er dannet op omkring socialismen, hvor Karl Marx definerede menneskerne med lighed og velfærd som store faktorer. Socialdemokratiet blev dannet i 1871, men blev først repræsenteret i Folketinget i 1884 med Louis Pio som formand. I starten var Socialdemokratiet et meget socialistisk parti, som ønskede solidaritet, men senere hen, hvor Helle Thorning er kommet til magten, er det blevet et meget socialliberalt parti. Vi kan blandt andet se det med den her konflikt med skolerne og lockouten, hvor det var et kæmpe vendepunkt i den socialdemokratiske politik, som endte med at blive mere liberal. Et andet parti, som også følger socialismen, det er Socialistisk Folkeparti med Annette Wilhelmsen i spidsen. SF det er et vestorienteret parti, det vil sige et folkesocialistisk parti, som er bygget op omkring kommunismen og socialdemokratismen. Og de mener, at indvandrerne de bare skal komme til landet, og der blandt andet der flygtningenævnet, deres kvalitet den skal forhøjes, og dermed skabe bedre integration. Og nu her, hvor Danmark er ved at blive flerkulturelt, mener Enhedslisten, at det kan skabe et kulturelt sammenstød. Dermed mener de, at gensidig respekt det skaber et godt samfund. Dermed sagt, at Enhedslisten de ønsker et samfund, hvor det er bygget op omkring demokrati, menneskerettigheder og ligestilling. Et solidarisk sted. Blandt andet ligesom Robin Hood-teorien, hvor man tager fra den rige og giver til den fattige. Udover så mener Enhedslisten, at den private ejendomsrettighed skal afskaffes, og det skal være et klasseløst samfund. Til sidst så har vi DF, som også følger socialismen, blandt andet på deres fordelingspolitik, hvor de mener, at velfærdssamfundet det skal fungere for arbejderne.